Hej, i dag der skal jeg fortælle en historie fra anden Thule til Thule ekspedition. I 2019 der vendte min gode makker Jesper og mig tilbage til Nordøstgrønland på den her anden Thule til Thule ekspedition, hvor vi skulle køre hundesled over for Qaanaaq helt over i Nordvestgrønland, hele vejen nord om Grønland ind til det her forladte vildtland ud i Independence og over til station Nord, 2000 km over 100 dage, hvor vi bare skulle hygge os og opleve den fantastiske historie i Nordøstgrønland og dyrene. Men vi har jo været deroppe, både ved Slædepatruljen Sirius begge to, og på første Thule-ekspedition. Vi har lavet indlandsiskrydsninger, så vi har været en masse på Grønland. Og vi har jo altid haft mange store møder med dyr. Vi har jo mødt alle de små, fra sneharer til, ryberne, der flyver rundt. Vi har mødt isbjørn, moskusoks, rener osv. Men på den her tur, der kørte vi så ud fra Qaanaaq, op på nordkysten af Ingefieland, hen forbi den her store Humboldt-gletsjer, der er næsten 80 km bred. Og så kom vi ind i Daugård Jensens Land. Og Daugård Jensens Land, det er sådan lidt sletteagtigt, men da vi kørte ind i de her ellejre for at køre ind i landområdet, der er det jo sådan, at der blev det whiteout. Og whiteout, det er sådan ligesom, når der bliver skyet, så falder skyerne lidt ned mod jorden. Det kan også godt begynde at sne, og så bliver alt hvidt. Og så er det næsten umuligt at se noget som helst. Og derfor så går der altid en på ski op foran, fordi selvfølgelig kan hundene godt finde vej. Men når de kører op på sådan en elleje, og der er bakker ned, der er skrænter ned, så kan hundene jo godt løbe ned ad en skrænt. Men når hundeslæden så kommer efter, og vi er på ski, jamen så kan vi risikere at smadre slæden, eller få hundene trykket, eller vi kommer galt afsted. Så derfor går der en mand op foran, og han går næsten altid med et kompas. Så vi skiftes. Så når jeg var oppe foran, så gik jeg med kompasset og prøver at holde kurs. Og selvom man har et kompas, så kan man ikke lade være med at vride det. Så makkeren bagved ved hundeslæden, han har jo fokus frem til forreste mand, til mig. Så der er jo 50 meters linje, så det er nemt at se, om man ligesom drejer af. Og så går han også med et kompas, der ligger op på slæden. Og så nogle gange så råber han, hey, du holder mod højre, hvor man bare siger, jeg går der lige. Men det gør man ikke, så man vælter rundt. Så jeg gik derud af, og så bytter vi på et tidspunkt, så kommer min makker op foran. Og vi kommer nogenlunde igennem det her område, og så går han sådan og kigger, og så kan jeg godt se, at han står stille. Og så siger han sådan, der kommer nogen, og så peger han frem, og så ud af det der sne, der kommer sådan 3 silhuetter, og så siger han, er det mennesker? Og så venter vi lidt, og det bliver mere og mere tydeligt. Så siger han, nej, siger han så, og så kører jeg stille og roligt tættere på ham og kommer op til ham. Og det, der kommer ud af disen, det er 3 ulve. Stor hanhund i midten, og så 2 lidt mindre ulve på hver side. Og de kommer sådan ned mod os stille og roligt. Vi går holdt og begynder at prøve at få gang i vores kamera. Selvfølgelig virker batterierne ikke på det store kamera den dag, men jeg fik da billeder, fordi det der sker, det er, at den store ulve i midten ligesom kommer lidt nedad, og da den så er på en 80 meter, så begynder den bare at løbe. Fuld fart nedad os, og så lige 6 meter for os, vores hunde, så stopper den. Og så vores hunde, de går bare amok. De hopper op og ned. De er ikke sure, men det er ligesom, hvad er det for en anden hund, eller hvad er det for en anden en? Det er ikke vores hold. Så de hopper sådan op og ned, så står den bare der, og den har sådan noget størknet blod på brystet fra et af de bytter, de har fået tidligere. Og imens det sker, så de 2 andre ulve, de går bare sådan stille og roligt 50 meter på hver side ud og flankerer os. Og så står vi bare der og kigger på hinanden. Og så da vi har taget nogle billeder af vores hunde, de står sådan lidt og kigger, og de viser ikke nogen tegn. Jamen, så kører vi videre. Jesper går lidt videre, og så løber ulven ud på siden af ham, og så løber de bare sammen med os med ulve på hver side af slæden, og så den store ulv sammen med skiløberen. Da jeg så kommer op foran igen, så følger han mig, og det gør de cirka et kvarter. Så løber de bare med os, og hundene kigger på, og de er med, og så da de ligesom har set, jamen de er ikke farlige, og det er jo heller ikke bytte og noget, så løber de bare af, og så forsvinder de ud i whiteouten igen. Og det var en kæmpe oplevelse, men det, der gjorde oplevelsen endnu større, det var mig og Jesper. Vi har haft ulveforbandelse i mange år, hvor vi har set spor, vi har bare ikke mødt polarulven, og nu mødte vi den. En kæmpe en. De er næsten i hoftehøjde. Og senere på den her tur, det var også der, jeg fik lov til at håndfodre en ulv, men det er en helt anden historiefortælling, du kan hugge her bagefter.